Jeg hedder Karina Klode, og jeg er uddannet sygeplejerske og sundhedsfaglig kandidat cand.scient.sand. Jeg blev færdiguddannet i efteråret 2010, hvor jeg startede på Social- og Sundhedsskolen i Svendborg som underviser, primært i sygeplejefag og anatomi og fysiologi. Og så fik jeg muligheden i foråret 2011 for at starte som forskningsmedarbejder, og den chance, den greb jeg. Det, jeg har haft mest gavn af, det har helt klart været den forskningsmæssige tilgang. Det, at jeg har lært metoder, både kvalitative og kvantitative, i forhold til forskning. Og min primære arbejdsopgave, det er, at jeg er med fra idé til projekt hos de forskere, sundhedsfaglige forskere, som gerne vil i gang med deres projekter. Den mest overraskende og den sværeste kompetence, det har været networking. Det at skulle arbejde sammen med andre mennesker og gøre så meget brug af deres viden og kompetencer. Og ja, det har været svært. Da jeg var til jobsamtale i forbindelse med jobbet til forskningsmedarbejder, der spurgte min chef ind til min fagforening, som på det daværende tidspunkt var Dansk Sygeplejeråd. Men jeg tænkte der, at under mit studie til cand.scient.sand, der havde været til netværksmøde, hvor både Dansk Magisterforening og Dansk Sygeplejeråd var repræsenteret i forhold til, at de skulle fortælle, hvem kunne varetage vores opgaver som cand.scient.sand bedst. Og der synes jeg helt klart, at Dansk Magisterforening gjorde det bedst i forhold til akademikere. Og at egentlig så var jeg ikke berettiget til, at de kunne forhandle min løn fra start af, for jeg havde ikke været medlem tidligere. Men de gik ind og forhandlede min løn lige med det samme, og fik mig ind på et fint, godt løntrin, og fik forhandlet nogle tillæg med, som jeg slet ikke havde været opmærksom på selv. Og de førte dialogen hele vejen med HR-afdelingen på sygehuset, og havde løbende kontakt til mig, så ja, jeg var meget tilfreds med forløbet.